Bob kunne ikke lade være med at tænke på vejnavne, Langdraget, Arnestedet. Han måtte sige dem højt for sig selv i flere udgaver, fik en flue i munden på Apollovej. Det var en vane opstået ved morgenbordet derhjemme, bøjet over havregrynene, Ota, Otata, og senere Kelloggs, Nesquik. Ingen tog til sidst notits, ikke den mælkede lillebror, hans far med smøg og kaffekop, let til bens ude af døren igen, skyer som hunde. De fulgtes op til landevejen. Lillebrorens gule regnfrakke og dinglende refleks, og i bussen måske et par gange mere, helt stille ned i rullekraven. Viet, viet, et.